Vi tager den. Goddag. Vi har og vi begynder med medallerne herovre. Der vil gerne sige noget. Salafisme, det er en reformbevægelse, som startede i slutningen af 1800-tallet. Ja, hovedformålet med salafismen er at forsvare islam over for anklagerne om, at islam var uforenelig med moderniteten, som i tidsperioden, der fremføres af Europa. Som sagt var det en bevægelse, der startede i slutningen af 1800-tallet, og den startede ligesom som en sådan intellektuel bevægelse i Egypten, og den spredte sig efterfølgende til Mellemøstens rigtig store monopoler. Ligesom wahhabisme, så forsøger den at gå tilbage til de 3 første generationer af muslimer, nemlig salaf-muslimer. Ja, så var der hovedfiguren inden for salafismen, det er en, der hedder Muhammad Abdu, og han blev Egyptens mufti, som er en person, der har ret til at fortolke og udlægge shariaen, og så udstede fatwaer om aktuelle problemstillinger. Så det en af de ting, der også kendetegner salafismen, det var, at de mente, at shariaen ikke var sådan en statisk ting, men var foranderlig, så at den kunne ændres. Og det gjorde de ved, at man kan dele shariaen op i 2 dele, ibadat og muamalat. Hvor at ibadat, Rasmus siger det, ibadat er det, så det er tilbede, og det kan ikke ændre sig. Det er en statisk ting. Muamalat, det må gerne fortolkes, og det skal fortolkes i forhold til tiden. Man skal følge med ud. Og så mener de også, at dem, som der må fortolke, det er ikke kun de religiøst lærte, men det skal også være de intellektuelle, det vil sige folk med... De er højt uddannede. Ja, højt uddannede. Muhammad Abdus tanker, de blev så senere videreført af hans elev Rashid Rida. Hvis formål var at forene islam med moderniteten, ligesom Abdus formål også var. Så det var bare lige lidt om salafisme, eller hvad det hedder. Salafisme. Hvad er det, du sagde ikke noget?